Tak for det, tak for det. Hvad laver du? Får du ikke tænkt dig at se mit gevær engang her? Det gevær? Det vil jeg vildt gerne. Nemlig, jeg er rigtig glad for det, og jeg passer meget på det, fordi man ved jo aldrig, om der skulle ske noget. Nej. Wow, et flot gevær du har. Tak. Hvor har du fået det fra? Ja, tag de her æbler med hjem og skynd dig inden solen går ned. Jeg skynder mig. Jo, what? Ejner? Rigtig side, bror. Ja, lige måde. Husk at snakke højt. Ja, okay. Højt. Okay. Her, vil du ikke ryge den her pipe lidt med mig? Jeg ved nu ikke helt. Det er så lang tid siden, jeg sidst rød pige. Den er sgu meget god, den her. Er det rigtigt? Ja. Så på. Var det sådan der? Ja. Nå, men Ejner, hvad går du så og laver her for tiden? Ikke så meget. Altså, jeg er konfirmeret, og nu skal jeg snart ud til søs. Nå, det er altså ikke sådan et liv, jeg gad her. Nej, det kunne jeg godt forestille mig. Mig og Ejner, vi er godt nok vokset fra hinanden. Der er kommet is på åen. Kast æblet. Kast æblet. Du skal kaste æblet, mens du kravler. Okay, forfra. Nej, det er fint. Bare sæt dig ned. Kast det hen langt. Ja, så kravl. Fæng neglen næsten. Skal tage æblet? Ja. Hvor er der tåget? Jeg tror, jeg er faret vild. Jeg kan ikke finde hjem. Der mangler nogle æbler. Nå. Jeg har det sgu egentlig også meget godt. Tågen er også væk. Livet er sgu godt nok.